Og velkommen til endnu en dag i mit liv. Klokken er 8:15, og jeg har en lille bitte smule travlt, som altid. Det er ikke noget nyt, at jeg ikke er god til at overholde tiden. Men jeg er altså lige hoppet ud i køkkenet, for jeg skal lige nå at få lidt morgenmad og en lille matcha selvfølgelig. Intet nyt der, inden jeg skal til et møde med min agent herinde på deres kontor. 15-20 minutter, så skal jeg så ud af døren, så jeg har gjort mig klar. Jeg har taget solcreme i ansigtet og lidt øjencreme, det elsker jeg. Back to for Origins faktisk. Og en kjole på fra Monkey. Den er ved at være ret gammel, men jeg har ikke haft den på så meget, så i dag var lige dagen. Og et hårspænde fra Bystær, og min smykker er som altid fra Pilgrim. I dag er en ægte sommerdag, og det er fantastisk. Det er nok ved at være en af de sidste her i året, og eller sådan her i løbet af sommeren. Den skal nydes til fulde skrue, og jeg glæder mig så meget til den her dag. Det skal blive så godt. Jeg er desværre i min vinterperiode. Og har også bare ligget i sengen sådan 2,5 timer i morges, for jeg har været oppe siden sådan 6:30. Men jeg kunne ikke komme ud, fordi jeg er lidt energiforladt. Så en stor matcha, og så lige ud i lidt solskin og få lidt sol i hovedet, så skal det nok gå. Træt. Ah, her kunne jeg godt stå hele dagen. Jeg tror helt sikkert, at jeg har været sådan en gecko i mit tidligere liv eller sådan noget. En, der elskede solen, det er jeg ikke i tvivl om. Jeg har ikke været født som menneske i en kold vinter i Europa. Åh, hvor er det bare dejligt. Jeg lever bare for det her, seriøst. Jeg glemte sgu at putte mælk i. Kæmpe forskel. Så har jeg lavet lidt morgenmad. Jeg har fået lidt græsk yoghurt med mysli, hjemmelavet granola og mynte på. Jeg elsker det. Jeg skulle bare lige have en lille portion, for jeg er ikke særlig sulten. Men jeg tænker, at jeg tager en banan lige sådan på cykelturen. Så jeg pakker en lille taske. Jeg vil have gulerødder med, nogle nødder, boldnødder, tranebær og så noget tørret mango. Så jeg lavede en rugbrødsklap sammen, fordi jeg ikke er særlig sulten nu, men det ved jeg, at jeg bliver. Og så er selvfølgelig en masse vand, og en bog, noget solcreme og et håndklæde. Altså, skal jeg bare skrive mit navn? Ja. Det er sådan den første gang, man lige skriver sin autograf. Sådan. Ja. Til sit agency. Ja. Vi sæt en finger på. Ja, for jeg har skrevet ned her, hvad vi lige skulle gennemgå. En dato for afrejse. Ja, jeg rejser den 29. november. Okay. Hvad er et godt stykke tid før det her, at vi gerne vil vide om samarbejder og bla bla bla. Ja, der er altså, noget. Ja. Det er også lang tid. Ja, det er virkelig lang tid. Føler du dig klar? Nej, men det bliver jeg. Jeg bliver klar. Det skal nok komme. Fordi det tænker jeg, at det er måske meget godt for mig lige at have. Ja, vide. Ja. Men jeg din har adresse, sådan så at jeg har fast i et halvt år, så sådan. Ej, okay, ja, det er også hvis, hvis jeg tager afsted, der er et eller andet brand, der gerne vil samarbejde langt ud frem, så kan det lade sig gøre. De skal bare vide, der er en omkostning på det. Er det. Ja, det er det. Så har jeg været til møde med Pauline, min søde, kære agent, og jeg er i det marketing agency bureau, der hedder AA Influence, og de er simpelthen så dygtige. Altså, jeg er virkelig, virkelig glad for at være her. Det har virkelig hjulpet mig meget sådan med at give noget mere frihed i min hverdag i forhold til, at jeg både studerer og arbejder. Men nu er jeg altså på vej ned ad trappen.
Pauline er stået af på 4. etage, jeg skal lige helt ned i stuen, og så skal jeg så cykle ud til La Panchina ude ved Refshaleøen, der er ret langt. Men jeg tager det bare lige stille og roligt, fordi vejret er jo så godt i dag, så jeg vil gerne lige ud og bade. Og så kommer Sofie altså senere og joiner. Ej, I kunne simpelthen lige stå der på min cykelvenner. Klokken er blevet 10:30, så vi sad faktisk i halvanden time deroppe på rooftop og snakkede. Vi ser, hvor mange kilometer der er derude. Ej, der er 5,7. Det er til at overskue. Jeg håber ikke, der er så mange mennesker, fordi det er jo torsdag i dag, så jeg håber, folk er på arbejde, så vi har det lidt for os selv. Men der plejer at være mange mennesker. Venner, vi har været inde og badet i mange timer, og der er Sofie, jeg har slet ikke set den hele dagen faktisk. Hello. Men det har været virkelig, virkelig dejligt. Nu er klokken blevet 5. Ja. Jeg har været siden klokken 11. Ja. Ej, tak for det. Sofie har også en kanal. Så jeg linker lige til den nede i beskrivelsesboksen. No, tak. Ja, og hun laver engelske YouTube-videoer. Så jeg er hjemme igen, venner, og jeg var faktisk lige et smut forbi en sådan genbrugsbutik. Jeg er nemlig i gang med at filme sådan en genbrugsjagt-video til jer, fordi jeg har efterspurgt sådan lidt mere fokus på genbrug, fordi jeg sådan er begyndt at synes, det er virkelig hyggeligt at gå i genbrugsbutikker, og det tænker jeg også, at jeg skal bruge rigtig meget efteråret på. Så derfor brugte jeg altså lige lidt længere tid på vej hjem. Men jeg har fået skiftet lidt tøj, og så har jeg lige opdaget, at jeg altså har fået lidt sol i dag. Prøv lige at se, det er jo ikke særlig godt. Jeg har endda smurt mig med solcreme flere gange, så det er da lidt ked af, at jeg er blevet sådan lidt rød. Men solen har også været stærk i dag, og jeg har siddet der i 6 timer eller sådan noget. Men det har været virkelig, virkelig dejligt at se Sofie igen, og det var bare så hyggeligt. Vi begyndte at se hinanden lidt oftere, og det er bare dejligt, og sådan, hun er virkelig et dejligt menneske. Men Sofie lærte jeg altså kende sidste år på den sommerhøjskole, jeg var afsted på Bali. Der var Sofie, altså en af deltagerne, og vi har bare klikket lige siden. Jeg skal altså lige have noget strøm på min telefon, og så skal jeg ned og hente nogle pakker. Det er ikke fordi, jeg sådan har lyst til at tage ud af døren igen, men jeg er nødt til at hente den her pakke, for jeg skal lave sådan et samarbejde i morgen tidlig med XSR, som jeg har sendt noget tøj til mig, som jeg er nødt til at hente. Så det er jeg altså nødt til lige at få styr på. Jeg skal heldigvis ikke så langt væk, så jeg tænker måske, at jeg skal gøre det sådan lidt hyggeligt. Jeg hører noget podcast på vej derned, men det finder vi lige ud af. For de første vil jeg altså lige ud i køkkenet og sætte en lille suppe over. Lidt komisk, at jeg skal have suppe i dag på sådan en sommerdag, men jeg har ikke andet i køleren. Og mit forældre har været så søde at komme med tomater. Jeg lavede dem faktisk med hjem sidst, da jeg var hos dem i Glicemen. Fordi hele køleskabet er fyldt med hjemmedyrkede tomater fra min forældres drivhus. Og jeg synes altså, det er synd, hvis jeg ikke får spist dem. Prøv lige at se. Så mange tomater, som altså skal laves ud af suppe nu. Jeg har nemlig også noget madlavningsfløde. Og jeg har også lidt parmesanost. Jeg har også noget rugbrød, som jeg tænkte, jeg ville sådan lave til nogle rugbrødskartoner ovenpå. Jeg har også noget pasta, faktisk noget frisk pasta i den her pose. Så det kunne jeg selvfølgelig også spise til det, hvis jeg havde lyst. Men jeg er typen, der elsker suppe, så jeg klager ikke. Jeg tænker altså, det kunne være lækkert, at den lige får lov til at stå og simre i rigtig lang tid, så den kan blive smagfuld, så jeg vil sætte den over med det samme. Ja, det jeg giver nu. Ja. Okay. Ja, og et på APS'en. Jeg er nødt til at nemlig adskille. Det var sgu lige min bankdame, der ringede. Hold kæft, hvor er. Altså, vi har bare seriøst den sødeste bank. Jeg er bare så glad for at have den bank. Vi har sponsorer. Jeg ved ikke, om man må udtale sig om sådan noget. Det er ikke reklame eller noget som helst, men seriøst. Fuck, vi har bare den bedste rådgiver. Hun er bare fucking sød. Bare sådan god energi. Det var bare virkelig dejligt.
Så venner, der gik en time. Nu er der altså suppe. Jeg skal lige have blendet det her. Men det står altså lige og trækker lidt, og så har jeg lavet brødkartoner, som jo er bare mega nemt at lave. De blev lidt brændte til gengæld. Og så har jeg altså lige smidt en lille strikblus på. Jeg ved ikke, om det er nødvendigt, men jeg vil gå ned og hente mine pakker nu, og så bagefter der vil jeg blende suppen, og så vil jeg spise suppen. Og så kommer min kære veninde til jer over til en lille te, kaffe, matcha, et eller andet den stil. Og så skal jeg bare lige hygge lidt ud på altanen. Hun er nemlig på Amager i dag, så hun vil bare lige komme forbi og sige hej, og det kan jeg ikke sige nej til, så det er bare mega hyggeligt. Jeg er lige nødt til at smage på suppen igen. Og så kan vi lige tage en snak om, hvor nemt det er at lave tomatsuppe. Jeg har brugt friske tomater her, så jeg har brugt fløde, madlavning. Og så udover det har jeg puttet 2 grøntsagsbouillon, terninger i. Og så inde i ovnen, så har jeg lige tilføjet lidt timian oven på tomaterne, bare lige for at give det lidt. Og det søges det, og det smager himmelsk. Så er der altså hentet pakker, og den sølv her, ekstra sære pakke, skal jeg bruge i morgen tidlig, så det var derfor, jeg skulle hente pakker. Og i mellemtiden er der altså også blevet lavet suppe færdig. Så lækkert, altså jeg glæder mig til det her måltid. I kiosken fik jeg altså også købt 2 poser slik. Jeg fik købt den her Malaco, godt blandet det saltemix. Den her elsker, jeg elsker faktisk alt Malaco. Og så fik jeg købt en pose Haribo, som jeg ikke har spist i virkelig lang tid, som er de her sutter, som jeg altså godt lige kunne have lyst til. Så ja, så kan vi hygge lidt med det, når Tia kommer. Men da klokken allerede er 10 minutter over 8, så tænker jeg ikke rigtigt, at der kommer til at ske så meget andet, end jeg bare lige skal sidde og snakke lidt med min kære veninde. Og ja, det var altså alt for den her dag. Bagefter skal jeg altså bare i hovedet i seng. På hovedseng hedder det. Og så gerne vil sige tusind tak, fordi du har set med. Tak for dig. Tonight we could do this right, we'll find the remedy, or would you stay with me now till the